Og de spørger, hvad sker der med UFO? Jeres liv må være gået i stå. Vi har stille og roligt knald på. Har I ikke et par flere billetter, UFO? Hvis I gerne se jeres show. For vi har grebet mikrofon hver dag. Et par kids, der fik et hit. Spændende, til mændene pengene gik for lidt. Som vi gik under jorden for at få lortet vendt job. Og med håret fluen på væggen og mere tempo. Blev aflyst 1. maj på vores tur. For vi sagde, det gjorde strømperne sure. man glemmer dødstrusler og pigeflade. Når man rocker en hel sommer med Natasha, bliver glad. Slidt op på 110 jobs. Vi ramte den anden side af planeten for et pitstop. Skru det pisser op for mine pik ikke læser. Tænker på tese på dansk for en milliard kineser. Har ødelagt scener i øst, vest. Fra drømkoncert til høstfest. Stoppet der, hvor det føles bedst. Fra Beijing lige til Helsinki til Skanderborg. Salvador. Til spørgsmålet om hvordan fanden det går. Og de spørger, hvad sker der med UFO? Jeres liv må være gået i stå. Vi har stille og roligt knald på.